Mit navn er Martin, og jeg uddanner mig til industritekniker. I min fritid går jeg til Taekwondo. Her er kontrol og præcision kodeord. Det er det også for industriteknikere. Som industritekniker leverer du for eksempel dele til vindmølleindustrien, til skibsmotorer eller helt små elementer til kuglelejer. Lige nu fremstiller jeg dele til tog. Selvom jeg ikke sidder i togets førerum, vil det togtrafikken gå i stå uden min og mine kollegaers indsats. Det er et stort ansvar. Som industritekniker programmerer du for eksempel CNC-maskiner og arbejder med den nyeste teknologi. Du kan få arbejde i autobranchen, på en maskinfabrik eller et helt tredje sted. Selv drømmer jeg om at arbejde i olieindustrien. Har du logisk sans og har øje for detaljen og har lyst til at arbejde med avancerede maskiner, så skal du nok falde til.